Nu sidder vi her på en restaurant, der hedder Jenny. Vi har reserveret et bord til 12. De andre kommer om lidt. Vi er på vores cykeltur. Karsten er vi på et hotel her i centrum, som hedder Hotel Jefer. Det er sådan 5 minutters gang herfra. Det er et rigtig fint sted. Det er et okay sted, vil jeg hellere sige. Her på havnen, der var vi også i eftermiddag, der var rigtig meget liv. Så i morgen, der skal vi på cykeltur. Vi skal først have toget til hvad? Jamen, hvad hedder det derude? Det hedder noget med Sankt Peter, et eller andet mærkeligt. Sankt Peter, et eller andet mærkeligt. Og så skal vi cykle tilbage. Ja. Sådan er det. Skal jeg ikke også med den her, på den her? Jo. Der har vi så havnen. Ja, så har vi så havnen. Så tager vi Karsten med på billedet også. Så har jeg lige mine cool briller på her. Ja. Så ser vi ud over havnen her. Hvad har du noget at sige, Karsten? Jeg synes, det er et dejligt sted, og sådan lidt anderledes, og så lige pludselig er den her, og det synes vi også er sjovt. Og det var lidt sjovt at køre igennem det nordtyske landskab, og jeg synes alligevel, det så lidt anderledes ud. Og sådan med træerne kunne jeg godt lide, der var mange. De har gjort meget ved på sådan en almindelig landvej, og have nogle sådan smukke alléer med træer og meget afvekslende. Det kunne jeg godt lide. Jeg tænkte meget over. Så vi ikke sige, at vi skal have en regning sammen. Jeg gider ikke det der med at sidde derefter. Ja. Danke. Skal vi ikke sige, at vi vil have en regning til sammen? Jo, hvordan mener du? Jo, os to, eller hvad mener du? Alle? Nej, bare dig og mig. Jeg gider ikke sidde der til sidst, jeg hader sådan noget. Altså, hvad? Ja, vi kan. Haben Sie etwas heute, speziell heute? Ja, wir haben zum Beispiel Schäfisch gedünstet, in schöner gekörnter Dijon-Senfsoße und Petersilien-Kartoffeln. Forstod du det, Karsten? Nej, Ist das hier, oder? Nein, das